una tempesta. Den danske hockeystav, den kom frem i 1890, mener jeg, det var. Og det er en dansk, der har opfundet hotdogs med. Og så bliver den bekendt i USA, det hvor den røg med over på det her, der flytter til USA. Hotdogs, det er en dansk. Rød pølse, det stammer også fra den tid af jo. Den er jo verden kendt over alle sammen steder, ikke? Det er nogle af de første pølser, der kom på markedet. Det bliver alle sammen vokset op med en rød pølse, ikke? Ja. Det er fordi, vi har et rødt flag, ikke? Sein Freund der Fee. Sein Freund der Fee. Nordmændene og svenskerne, de skal have røde pølser. Men jeg har mange kinesere, der kommer her. Ja. Og de skal have de store frankfurter. Eller ja. Den store hotdogs. Ja. Og det er sådan en frankfurter i. Ja. Med store brød, ikke? Hvor du skal veje igen, ikke? Ja. Og det er mange kinesere, der spiser dem. Eller japaner, hvad det er. Det ser store ud. Ja. Og billigere også. Med vandene kommer Namalien kunia Sotter la finestra, tu vieresteria. Man får altid en skudder, når vi slager. Det er igen, hvordan folk bliver bygget, ikke? Jo. Hvis jeg, når jeg er til skide træt i dag, så gider jeg sgu ikke sige noget, ikke? Hvis jeg godt omhører mig, så kan jeg godt fyre lidt af, ikke? Det kan jeg da sige, jeg kan da snakke med alt for. Ja. Så siger jeg, skal jeg bare almindelig dressing? Ja, ja, siger folk så. Ja. Så kan jeg godt drille på gang. Skal jeg også pølse i? Ja, ja. Det kan vi godt tage lidt gas på en eller anden. Men pølse i svøbe i. Ja, er vi i dressing i? Ja, tak. Ikke andet. Godt, tak. Nej, jeg skal have pølse i svøbe i. Nå, det bliver burde. Nå, ja. Nå. Ja, ja. Nå, 25. Tak, tak. Tak. Så er en god dag. Tak i lige måde. Og god jul, hvis ikke vi ses igen. Stop!